er det absolut ikke stille og roligt på gårdlanden om aftenen. Der er fuld fart på, og thailændere, de kan ikke gå bare et par meter, så har de kun motorcykler. Prøv at se her. Ej du, sindssygt. På Gårdlande markedet ud til havnen, når du er så færdig. Ja. Vi kan bare ikke finde Chets afdeling. Nej. Vi savner en gin tonic og en gin hash. Ja, desværre. Jamen, jeg vil da sige, det er nok meget godt, at vi kommer ned nu for at få noget at spise, der sådan er her. Ja. Godt, at vi har spisen, ikke? Ja. Ja, det er for meget af de motorcykler. Ja. Hold da op. Det overgår jeg ikke. Nej, hold da op. Det er jo ikke meget, det der. Men kan du se det, de kører forvirret rundt, det der motorcykler? Det kan de ikke.